Hej YouTube. Jeg vil bygge den der vej. Den vil jeg bygge op igen. Den her. Det er smadret. Så vi skal bruge alt gravel. Vi skal finde. Og jord skal vi også lige. Jeg har tænkt mig at starte herfra. Det er rigtigt. Hov. Nu kom det lidt stillhed igen. Det er jo ikke så godt. Det for dig, mand. Kører lidt for mig, den her. Nå, jeg glemmer lidt, at jeg skal sige noget, men jeg håber, at det kan gå. Men nu vil jeg jo bygge det her op. Det skal man ikke gå. Men ja, ligesom i sidste episode med informationsepisode, der er lidt, eller hvad skal jeg kalde det? Det er ikke sådan rigtigt, så vil jeg sige. Men skal vi op. Har du noget med? Ja. Okay. Så jeg har 24 mål. Det er ikke så. Har du lige fundet ud af, hvordan man kan se de der klokker, så de bliver udfærd i vejen? Altså, kapper? Så må vi vente. Jeg pauser det her, indtil det bliver dag. Jeg står bare stille lige der. Ja, så bliver det dag igen. Så kan vi komme ud. Nej. Min inventory er fyldt op. Der er et eller andet lort der. Jeg vil helst ikke, at zombier skal komme ind i huset. Kender jo nye opdateringer af zombier. Jeg skal have bygget, som at de ikke kan det. Så har vi det. Hvad kan vi gå jord? Jeg vil ikke have jorden. Der er også ja. Åh. Peter, oh my fucking god, det er Lars, du er sgu da bare seriøst snart ret til det. Den er snart. Få min inventory fyldt op med jorden igen. Du er snart rigtig ned. Det betyder du ikke helt det, men du er helt tæt på, at jeg er lige rigtig ned. Kom, med bund. Taking fire! Taking fire! Taking fire! Har du brugt hjælpen i deres fiber? Hold dig væk fra... Tango der! Oh yeah! Kom der også! Skal jeg Peter?
Nu falder vi i Hvordan staver. her? Man kan komme op til. Ja, nu er vi snart færdige med det her. Jeg håber ikke, det overlever, at jeg nogle gange så kommer og glemmer det. Så zombierne svært væk. Så vi dør. Sådan der. Næste. Og der kom lidt træ, kan jeg se. Vi er nødt til at hænge med en arbejdstang. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Man er morgen på sin gamle projekt. Arbejder halvtid. Så får vi endelig noget springer mig op. Den er vi mister noget glas der. Kommunikerer med hende, der kom. Så lulle og lege. Træ. Arbejde. Ja, nej, jo. Det er slet til dig, det. Så skal vi op og have mate. Okay, der er lavet interessante ting i dag. Nu har jeg været nede for Så laver jeg altså, han bedre her på Peter og ikke 35, Peter og i hvert fald kalder det. Pas på, der er creeper. Tank under her. Det er hvor vi skal stoppe operationen. Ja. Hvor nu ser du bedst om Torsten, så kan jeg bygge udenom, fordi jeg kan ikke se nogen Skal vi reparere den her by her efter alt det der sker. Så der ikke ja. Og jeg håber på, at jeg kan få repareret det så godt som muligt. Så det bliver en god der. Sådan der. Og sådan der. Og så gør vi sådan der. Og så gør vi sådan der. Jeg skal nok sørge for at få bygget en seng. Hvor det går vi ikke Så jeg ikke får det der. Det er sådan det her så. Jamen så går den meget op ad en del af det. Hold da meget! Jeg ved ikke lige, hvordan det gør her. Så. Vi skal bare være ude. Sådan. Ja. Nej, det kan ikke være godt. Nu mister jeg redstone torch. Jeg laver bare, jeg har det lidt så. Den røg ned. Men jeg har det lidt så med, så jeg kan lave. Fuck, jeg har meget lort i min så. Nå. Hvad kan vi ikke bruge? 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 Nej. På en nej. Hvad sker der her? Nå. Men jeg tror lige, Det det er er bare lige sådan her. Men se, der var i du smadrer en dør her. Som vi er inde her. Så Ja, det synes jeg. derfor mangler vi lidt der. Nej. Jeg mistede noget. Jeg har ikke flere, hvor jeg er bag. Jeg skal bruge her. Justere. Nu mangler vi et stykke bane her. House. Jeg har hullet nu. Plante. Det kan du altså kigge nu, når du kommer hjem op. Kan du ikke give mig det der bane? Jeg ved ikke, hvordan vi gør det. Så hvis du nu ligger det der, så... Giv mig det! Fuck, min inventory skal være fat i det her salg. Jeg laver den. Jeg går ned. Åh, det er så. Mande. Og I kan godt huske, hvorfor jeg gjorde det der. Jeg ved, at jeg skulle lave noget med John, ikke? Og jeg skulle se hans, hans skrivebord Skype. Så gjorde jeg, så stod jeg bare på hans skrivebord. Så nej, den røg ned. Så var der en knappe, ikke? Så stod jeg til farve. Jeg spiller lige